Cast King hjul i en måneds tid næsten. Og så har jeg jo lovet lige at vende tilbage med en lille vurdering af, hvad jeg nu synes om hjulet. Og jamen, jeg vil da godt starte med at sige, at jeg har faktisk været godt tilfreds med det. Det vil jeg sige. Altså med en pris på lige knap 500 kroner, der har det faktisk overrasket mig. Der var én ting, jeg var lidt bekymret for, da jeg fik hjulet ud til vandet første gang. Det var bremsen. Det var som om den hang i bremsen, når man trak her. Lige det første stykke tid, så slap den, og så var den der. Men det var simpelthen bare et spørgsmål om, at den lige skulle køres lidt til, fordi at nu, den er simpelthen bare blød som smør. Der er ikke noget der. Så det var simpelthen bare fordi, at den var frisk ud af pakken eller boksen, eller hvad man skal sige, at den lige skulle køres til, for at bremsen den slap som den skulle. Bremselyden for øvrigt. Den er jeg vild med. Altså når du har en fisk på, så er det bare, så skriger den bare derudad, og det vil man jo gerne have, når man står og fejler en fisk. Det giver jo et ekstra kick, når bremsen giver en god lyd. Lineoplægget, det var nok det, der overraskede mig allermest, fordi det var der, jeg troede, at der nok ville være gået lidt på kompromis, eller det var der, at de ville få problemer, når det nu var så billigt hjul. Specielt når det sådan, at jeg skulle bruge den på gummistang, hvor vægten jo nærmest er ikke eksisterende. Du kaster med et tungstenshoved på 0,6 gram, og et gummidjø, der måske vejer et gram, eller noget i den duer. Så der er lineoplægget bare super vigtigt. Og jeg har ikke haft kluder på det her hjul overhovedet, og jeg har kastet i sidevind og modvind, og jeg fisker med 0,06 mm line, og den håndterer det bare. Og det ligger vanvittigt godt på hjul. Jeg er virkelig, det er jeg imponeret over. Jeg har ikke haft nogen problemer med, at det har virket som om, at det var ledløst eller noget som helst. Jeg har haft det med på, jamen jeg har ikke engang talt på det, men nok 20 fisketure. Og jeg har fanget en del fisk på det, og den største fisk, jeg faktisk har fanget på, der faktisk er min PR på gummifiskeri, det var en 6,2 kilos i Tusegård. Og jeg har på intet tidspunkt følt, at jeg stod med et billigt hjul. Det har jeg virkelig ikke. Men vi er selvfølgelig ikke oppe og sammenligne det her med 2.000 kroners hjul fra Daiwa og Shimano og hvad de ellers hedder. Altså der er vi jo ikke oppe, men jeg kan ikke sætte en finger på det her, jeg synes, jeg sådan er utilfreds med. Hvis jeg skulle sige noget, så er det måske, at de har det her kliksystem med anti-reverse, at man slår det til og fra. Det synes jeg egentlig ikke, jeg har behov for. Jeg kan egentlig bedst lide, at den ikke er der, som på mange andre hjul. Så det er et lille minus, jeg har ved den. At, det ville jeg egentlig gerne have været foruden. Altså, I får mig jo ikke til at sige, at det her det er et high-end hjul, for det er det ikke. Men en ting er sikkert. Jeg kunne i hvert fald sagtens finde på at investere i nogle flere af de her hjul, fordi at, hvis det kan håndtere gummifiskeri, så kan det i hvert fald også håndtere spinfiskeri. Og der kunne jeg godt finde på at købe den til nogle af mine andre stænger også. Men jeg har kigget lidt på en anden model fra Cast King, der måske matcher de stænger lidt mere. Så det kunne godt være, at jeg fandt på at købe et hjul mere fra Cast King, men det må tiden vise. Men jeg er i hvert fald fuldt ud tilfreds med det her hjul. Det var sådan set, hvad jeg havde at sige omkring det. Hvis I har nogle spørgsmål, jamen, så er I velkommen til lige at smide en kommentar, så skal jeg nok prøve at svare på det, eller smide en besked til mig. Og så kan jeg lige løfte slør for, at inden længe, så her på min YouTube-kanal, hvor den her video også er kommet op, jamen, der kommer en giveaway snart. Så skynd jer at få subscribet til min kanal, så I har en chance for at være med i den. Men kan I have godt indtil næste gang. Knæk og bræk.